Når jeg får en idé til for eksempel at plastinere, så er det jo fordi, jeg selv bliver fascineret af noget, som jeg synes er dybt besynderligt. Ikke? Jeg synes jo, det er dybt besynderligt at rejse verden rundt med udstillede døde mennesker. Det er egentlig starten på, at jeg tænker, hvad fanden er det egentlig for noget, det der plastinering? Og i virkeligheden så er det jo skridtet videre, end at man balsamerer. Det her det er en mere moderne proces, fordi man bruger acetone. Og så tænker jeg, hvem er det, der vil det? Hvorfor vil man det? Og så begynder jeg at researche på det, og så sætter jeg mig rigtig godt ind i emnet. For eksempel så opdager jeg, at denne her kunstner, som det er, en tysk kunstner i det her tilfælde, han har 4.000 mennesker, der har doneret deres kroppe. Når de dør, så vil de gerne give ham deres krop. Og det sjove er, at mændene er dem, der donerer deres kroppe til Dr. Død, som man kalder ham. De vil sjovt nok gerne fremstilles i en eller anden seksuel akt. Det er sådan, de gerne vil huskes ud i evigheden.